der, så vi vil være klar, guys. Girls. Sgu lang tid siden, vi har streamet. Så skulle nok blive rart at komme i gang igen. Åh, ja, for søren da også. Jonas, velkommen til mig. Skal lige have den der med der. There we go. Og så ser vi, har mad, vi har fakler. Skal vi have andet med? Gravel, nope, wool, paper, hvad med noget terracotta? Hvad har vi her? Hvad har vi af farver? Vi har rød. Det kunne godt være, at vi skulle tage noget rød med. Det gør vi sgu lige, guys. Hey, hey. Nielsen, velkommen til. Jeg er lige ved at gøre klar, for vi skal ud til vores... jeg er ved at lave et sommerhus, hvis man kan sige det. En undervandsbase. Der skal vi lige ud og bygge lidt på den. Skal vi se, dirt and quartz, hvad har vi her? Quartz kunne måske også være en meget god idé lige at tage med. Langt til sådan, ja, men jeg ved det godt, men jeg har bare ikke, du ved, det er bare lysten til at streame har bare ikke været der, og så i dag så tænker jeg, nu skal kraftedet være. Og sådan er det. Måske også lidt af det der, vi tager sgu med bare for en sikkerheds skyld, så vi har det. Og giver vi gas på den der, sådan. Og så skal vi bare afsted her. Hej, Disturb Mono. Du flotte fyr. Velkommen til. Så vi skal herud af. Tager vi lige en tur der. Skål i kaffe og monner og hvad I nu ellers har. Ham der, Alex. Hvad så, mate? Har vi det godt? Hør, du har fået nyt job. Den første, hvad skal du lave? Jeg har fået job i en SFO i Køge Kommune. Så det bliver mega lækkert. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at komme i gang. Det bliver simpelthen... Hold kæft, hvor jeg er træt af at gå hjemme, mand. Så det bliver pisse fedt at komme ud og fucking... The king has arrived. Hell yeah! Lukas, tak for dit follow, mate. Wow, det er online. Ja, jeg ved det godt, Street. I know. Det er lang tid siden. Ja tak, endelig. I know. Se, vi har vores undervandsbase, der ligger herovre. Og Brian, han har været så genial at sætte sådan en trækvejret ting op her. Så vi skal ikke bekymre os om luft. Det er fantastisk. Men den ligger lige hernede. Er du uddannet pædagog? Ja, det er jeg. Er vi på jorden? Der er vi. Sådan der. Se, jeg har fået lavet luftsluser og hele svineriet her, mand. Det er jo pisse lækkert, mand. Sådan der. Men det her, det er, hvad vi har fået lavet indtil videre. Og det skal vi grave ud, og så skal vi have lavet noget base ud af det her. På en eller anden snige måde. Vi skal have lavet noget lækkert i hvert fald. Så vi skal starte med at mine en del ud. Det er også okay. Det kan vi godt bruge en god stream på det her. Bare sidde og mine lidt i hvert fald til at starte med. Så vi giver lige gas på det her. Åh, det kunne være, at jeg lige skulle tweet, at jeg var live. Det skulle være en meget god dag. Det gør vi lige. Vi tweeter lige her hurtigt. Live på Twitch. Inde fra GH-serveren. Og keyboard, det er simpelthen. Så skal vi have adressen ind her. twitch.tv/DannysGamer625. Sådan der. Så tweeter vi lige der. There we go. Så er det
klaret. Kan det svært ikke sørge med ham? Ja, det, må da, det er helt okay, det er helt okay. Det er også mange måneder siden. Jeg tror, det er 2 måneder siden, eller sådan noget, siden sidst jeg streamede. Så det er helt okay. Jeg er bare glad for, at du kigger med. Herfra kan vi planlægge at overtage verdensherredømmet. Ja, lige præcis, Mono. Lige præcis. Det var sgu da den der danske spiller. Ja. Men det var fordi Brian og mig, vi snakker om, at vi skulle lave sådan et sommerhusområde herude, og så skulle det være sådan noget undervands-atlantisk-agtigt. Det kunne være mega fedt, så det tænker jeg, at det starter jeg op på. Åh, tak for det, Street. Det var da, ja, som man siger, lige præcis. Jeg skal lige se, forresten, jeg skal lige se, hvor stort det der bjerg er her, vi er i. Jeg skal lige tjekke og se, hvor stort det er, hvor meget vi har at arbejde på her. Det virker rimelig stort. Det vil godt bare grave hjemme der. Det vil gå. Jeg er helt vild med den her dør her. Hey, hvad så, Evo Kim? Har vi det godt? Ellers må du lappe. Ja, lige præcis. Altså, der er ikke noget redstone, der kan komme i skade, fordi al redstone, den er pakket ind herinde og herinde på de her to sider her, så det burde ikke være noget problem, hvis der falder vand ned, så det er bare at lappe det jo. Så jeg tænkte, at jeg burde få spillet lidt Minecraft for en gang skyld, og så går du live, og så slipper jeg helt fra at spille Minecraft. Mono, du kan godt lige starte det op. Du kan godt lige starte Minecraft op ved siden af, du. Jeg siger det bare. Det er sgu så hyggeligt at sidde og nørde Minecraft, mens der er en, der sidder og streamer Minecraft. Det kan jeg godt lide. Ja, lige præcis, J. En anden. Lige præcis. Se her, hvor stort skal det være. Det er jo trods alt et sommerhusområde, vi er ude i her. Jeg har også lidt planer om herude faktisk, på et tidspunkt, når vi når lidt længere. Så skal vi have gjort noget ved området, altså vi skal have lavet lidt... Jeg kunne godt tænke mig at lave sådan lidt Sunken City-agtig stemning herude. Så herude omkring, der tænker jeg, at når vi når dertil på et tidspunkt, så bygger vi sådan nogle... Jeg kan man kalde det faldefærdige huse, som har stået der i et stykke tid. Det kunne godt være, det tror jeg kunne være rimelig fedt. Det kunne være vær og nøjes. Jeg skal bygge en mobgrinder på Promix server, og jeg gider bare ikke at komme i gang, mand. Mono. Der er ikke noget, der hedder, jeg gider ikke. Jeg er skibsfrag for alle vores fjender, der har gået tabt i kampen. Ja. Det skal være en kirkegård og skibe, der bare ligger ved vores dør. Som en advarsel. Sådan, hold jer væk for helvede da. Er I klar på noget sjov? Hvad så, Razzy? Hvad er sjov? Er det en dad joke, vi er ude i nu, eller hvad? Hvis du er weekend i live, ja, så gider man godt læse det der. Dennis, hvis du er live i weekenden, så sopper jeg til dig over. Jeg ved det faktisk ikke, Raxi. Jeg havde bare lige lysten til at streame lige nu. Så det skal nok blive en lækker base, det her. Vi skal hurtigt få... Vi skal hurtigt få taget lysten fra dig. Nå. Ubehageligt. Ubehageligt, da.
hvor stort skal det være? Vi skal, jeg kunne godt tænke mig, at ja, det skal være større. Det skal være større, det her. Det skal være større. Vi skal have lavet et ordentligt rum, ikke? Det skal ikke være sådan noget puny pis, vi bor i her. Det skal være ordentligt. Jamen, Rashi, det jeg er ved at lave, det er vores... Brian, han har jo snakket om... eller mig og Brian, vi har så snakket om, at vi skal have lavet sådan noget sommerhusområde herude. Sådan noget Atlantis. Så Brian, han har været ude og stille sådan en træk under vejret ting, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så er jeg gået i gang med det her. Jeg er lige sådan off-stream, eller før jeg startede stream, da jeg sidder og lavede den her lækre redstone door. Lille airlock her, som bare er mega lækker. Den har jeg siddet og fået bygget ind i væggen her bag, og så tænkte jeg, hvordan så kom vi sgu live, og så laver vi sgu det her lækre, lækre lille sommerhus her. Fordi vi må ikke bo væk fra sprækken, men vi må godt bygge sommerhuse og små opholdssteder og sådan noget. Det må vi godt. The king has arrived. Hell yeah! Torbjørn, tak for dit follow. Synes, jeg skal tage inspiration fra byen i Bioshock. Er det ikke den der by, der flyver i luften der, eller er det mig, der husker forkert? Jeg ved ikke, om det er mig, der husker forkert der. Nej, det første spil, den der... Okay, det har jeg så ikke spillet. Jeg har kun spillet... hvad fanden var det, der hed? Bioshock? Hedder det Infinity? Jeg kan ikke huske det. Eller... Det var bare sådan den der by, der fløj rundt op i luften der. Jeg kan ikke huske, hvad det spil hed. Det er så lang tid siden. Raxi, det behøves du ikke, mate. Jeg er bare glad for, at du sidder og kigger med. Det er det vigtigste. Det er det vigtigste. Gem dine penge, mand. Der er ingen grund til at køre på dampene indtil fredag, mand. Don't do that. Det vil jeg have det. Det vil jeg have det lidt dårligt med. Alt det her crap ud her. Hvordan er musikken derude, guys? Kan I høre den, eller er det bare mig, der bare sidder og lytter til min egen musik, uden I kan høre den? Ja, do that. Do that, Raxi. Meget bedre, meget bedre. Okay, der er musik godt. Super. Jeg kan høre den godt. Og der er nogle gange så mine musikindstillinger, jeg ved ikke helt. Så går de lidt galt. Nå, men skål lige, Monner. Og lad os se her. Ja. Det bliver pisse fedt, det her. Så tænker jeg også, det kunne måske være, at jeg har taget det med, det har jeg ikke, vel? Nej, det skulle faktisk lige tilbage hente. Vi skal lige have noget rødsten, som det hedder på godt dansk. Vi skal lige ned og hente noget rødsten. Så vi tager lige en total svømmetur igennem det her. Jeg skulle måske snart tage og komme i skole, men jeg lige kom hjem fra lægen, og jeg håber, at det ikke er noget alvorligt, Raxi. Det håber jeg da ikke. Jeg skal se her, vi skal lige hele vejen tilbage til basen her. Har folk ikke også vinterferie nu? Eller er det bare mig? Eller var det sidste uge? Var det, at du snakker om skole, så er det sådan lidt... Er der ikke vinterferie nu? Var det ikke i sidste uge? Jamen det er sådan, jeg kan ikke... Der er nogle steder, der har de i sidste uge, og andre steder, så har de denne her uge. Det er sådan lidt... Det er virkelig dumt, når man tænker på, hvor lille Danmark egentlig er. Og
har bare fortrukket mit lår, så det gav ret god mening. Ah, okay. Det var sidste uge, jeg havde vendt det før. Okay, ah, du har bare fortrukket dit lår. Sådan går det, når man leger ninja-aksi. Når man står på spisbordet og står og siger, wah! Så kan det godt være, at det skal man lige stoppe med, ikke? Er det ikke fint, der har jeg jo? Jeg har ingen idé, Wolf. Jeg har ingen idé. Fik jeg optaget godt aftes? De andre gjorde, jeg måtte desværre melde fra, fordi jeg fik den sygeste hovedpine lige pludselig. Vi skulle faktisk lige til at optage. Vi sad alle sammen klar herinde, og så var det bare, kunne jeg bare mærke på mig selv, at jeg skulle bare ikke optage, fordi jeg havde den sygeste hovedpine. Skal vi se, hvordan fanden er det, vi laver dem? Fordi vi skal have lavet sådan en flip-flop derude. Jeg er blevet helt vildt af flip-flops der til vores... vores lille workbench, vi skal have sat op på. Det er den der, jeg godt vil have lavet. Det er det der. Okay. Så skal vi have noget cobblestone. Så skal vi have noget jern. Begyndte at tænke for mig siden. Ja. Jeg tror det var det. Jamen, det var sådan noget, det havde været der hele aften. Sådan i baghovedet der, hovedpine der, og så blev det bare for meget der, det vi skulle se optage. Jeg tror, det var, fordi jeg satte mig op til skærmen, så det sådan lidt, ah, okay, det kunne jeg sgu ikke lige magt i mit hoved. Vi skal bruge to af dem der. Og så skal vi se her, så skal vi bruge lidt af dem her. Jeg tager lige et par stykker med her, bare for sjov. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er, vi skal bruge. Og så skal vi have... Vi skal have en af dem. Det er rigtigt, en af dem. Og så tror jeg, det var det. Så skal vi tilbage. Okay, vi skal lige gas på det. Hvad sagde den, Kim? God morgen til dig også, Mike. Har vi det godt? Til en base på træfisker. Holy shit, mand. Jeg havde en anden. Du har lavet en base, og du har gravet et hul på 83 gange 83 blok, og så er det 73 blok dybt. Ja, jeg er også gået i gang med havnen herude, fordi der er ingen af de andre, der laver på den, så det er sådan, om så gør jeg det kraftedeme. Hygger du? Ja, vi er i gang med noget undervandsbase herovre, noget undervandssommerhus her. Ja, jeg ved godt, de der points der, det er så lang tid siden, at jeg skal lige have sat det hele til igen her, ja. Det kan man se, råt træsten, nå. Ja, råt træsten, så er vi der, ja, lige med det samme der. For helvede, Raxi. Se, hvor er der en der. Jeg skal se her. Jeg kunne godt tænke mig, at den poppede op her. Jeg tror, der er plads inde på den anden side. Det skulle den da i hvert fald meget gerne være. Der er det også. Super. Så vi skal lige have mine lidt ud her. Ja, redstone sidder alle sammen derovre. Det er super. Og... skal vi se her. Den kører op der. Fordi så laver vi lidt aller det samme, som vi har hjemme i mainbasen. Det der, vi sætter nogle søjler her, så vi ligesom får det slut ordentligt. Og jeg tror lige til at starte med, så fjerner vi lige det her. Du har måske fået lidt hjælp på det der. Nå.
Skal vi se her, så skal vi have den der. Den skal skubbe op, så det vil sige, at vi skal have puttet den her ind. Jeg er jo gået totalt over ind på redstone her. Det er jo kind of crazy, altså guys. Jeg er blevet så vild med redstone, efter jeg sådan har fattet lidt af, hvad det er, der foregår. Så det er bare sådan, I need to build some more, man. Vi skal have lidt mere. Der. Og nu skal jeg lige være helt sikker på, at jeg laver det rigtigt her. Vi skal lige fjerne det der. Okay, nu skal vi lige gøre plads her, kan jeg se. Sådan her. Så skal vi have den her. Den skal vi have sat der. Jeg kan ikke huske meget galt. Jeg er simpelthen for dumt. Jeg tænkte det samme. Men jeg har siddet på YouTube, og så er jeg bare sådan startet ud med, okay, fundet en tutorial på, hvad gør de forskellige ting. Altså sådan noget som redstone dust, det ved jeg godt, og tortoise og alt det, det ved jeg også godt. Men sådan noget som repeaters og comparators, der satte jeg mig ned, og så fandt jeg en video med en eller anden gut, der forklarede, hvad gør denne her ting. Helt specifikt, fordi så begyndte jeg sådan, det er sådan, ja. Så det var sådan meget super, super nemt, for at have talt. Efter jeg ligesom havde fattet, hvad der var, der foregik. Så skal vi se, vi skal faktisk have en sten ind der, og vi skal have en, fandme hvad den er der. Så skal vi have, vi skal lige have nogle af de der torches der, mand. Goddammit. Vi skal lige have lavet to. Den der, og så skal vi lige lukke den med bog der, den gider jeg ikke kigge på. Og så skal den ind og sidde der, den går ind der. Right. There we go. Og her. Vi har flyttet den der. Eller hvad er det? Nu skal jeg lige se her. Nu er jeg lige ved at lave ged i den her. Den skal sidde der. Fordi vi skubber den bagud, nemlig. Har du set? Ja, jeg så godt, at Prums har fået partner. Det er pisse fedt, mand. Han har sat mig også kæmpet for det pisse længe, mand. Hvad så, Rasmus? Herinde har du ikke været i lang tid. Det er der mange, der ikke har været. Jeg har også holdt lidt pause, kan man sige. Så det er helt forståeligt. Så skal vi have lagt noget her, så vi kan have noget på den der. Og jeg kan ikke komme op her, mand. Goddammit. Okay, vi skal lige rulle ud her. Sådan der. Jeg skal lige være helt sikker, jeg er ikke helt 100% på, at jeg laver det her rigtigt, men nu prøver vi. Vi prøver. Den kører den vej, det gør den også. Og oh my god, mand. Nej, det er jo herom, den skal være, mand. For helvede. Hey, vær så fred. Det var ved at undre mig over, om det ikke var ved at krasse af. Nej. Lus, det virker ikke. Jeg tror ikke, jeg skal sætte det hele op igen, fordi jeg tror, mange af tingene det er sådan lidt outdated. Så der må man altså lige bære over med, at den her stream her, der er der ikke alle de her lækre ting på. Jeg skal nok få sat det op. Hvorfor er det, jeg ikke? Jeg skal lige have lavet mig en vej ind her. Sådan. There we go. Brians virker aldrig. Vi kalder det en teststream. Det er det, vi gør. Lige præcis, Rasi. Vi kalder det en teststream. Og sådan er det. Så skal den sidde der. Så popper den op der. Og så skal jeg lige se. Vi skal lige have en repeater, er det ikke? Nu skal jeg lige se, hvad fanden er det der for en. Det er den der, jo. Og den skal vi have til at sidde der,
Og så skulle der meget gerne bare et enkelt stykke glowstone op på den der. Ja. Så skal jeg lige se her. Så skal vi have kørt signaler om her. Hvad er det for noget, en command, man skal skrive for at se, hvor langt det er? Follow time. Nej, follow age, tror jeg nok. Eller også er det follow time, det kan jeg ikke læse. Eller det kan jeg ikke huske, undskyld. Det kan jeg ikke læse, sorry. Nå ja, den der bot der, for helvede mand, det er da rigtigt. Jeg mangler min bot. Hvordan fanden er det, jeg slår den til? 2 sekunder, guys. Vi sætter lige botten på. Det er rigtigt, den skal også startes op, mand. Det er typisk, ikke? Hey, sådan, guys. Ja, 2 sekunder, jeg er lige ved at starte botten op. Så burde den meget gerne være der. Den skal bare lige låde sig her. Streamlabs chatbot update. Åh, vi skal lige have den opdateret. Update now. Yes. Den er lige ved at botten. Er lige ved at opdatere, guys. Det er et stykke tid siden. Sorry. Men tænk, nu burde det her virke. Så hvis vi lige gør sådan her. Tager en knap her. Og så sætter vi lige den her ind. Bare lige for sjov skyld. Bare lige for at teste. Vi har den der. Så sætter vi den ind der. Og så skal jeg lige udenom her, hvis jeg kan få lov. Sådan der. Se, så trykker jeg der. Det virker. Og det virker også den anden vej. Ej, men hvor er det smukt, mand. Hvor er det smukt. Så skal vi bare lige have kørt signalet om her. Jeg skal lige se, hvor fanden min bot er her. Den der vil jeg starte op. Super. Så skal vi bare køre signalet herfra. Gør vi det sådan her. Og den vil jeg godt have kørt derop på en eller anden snig måde. Hvis vi lige går ind og markerer det. Så hvis vi lige går sådan her. Så sætter den der. Det er sgu smukt. Det ser sgu smukt ud, det er tak. Okay, så burde botten være online, guys. Så hvis vi fjerner den der. Og så skal vi have noget redstone ind her. Tak for det. Han er fuld af løgn. Den skulle være der. Den skulle meget gerne være der. Er jeg ikke på redstone? Ja. Jeg er lige ved at prøve at finde ud af, hvordan det hele det spiller her. Jeg kan godt se, at der er mange af de her commands, jeg lige skal have fikset sammen på et tidspunkt. Det må jeg lige gøre off-stream. Ser du mig stadig ikke, eller hvad? Hej, privaten. Sorry. Det er fordi, jeg lige sidder samtidig med det her, så sidder jeg lige og prøver at fikse botten. Så. Okay, det her det bliver en god løsning, vi får lavet her, men nu prøver vi. Sætter vi lige lyset herop. Er det hus, du bygger? Jamen det er min undervandsbase, jeg er i gang med. Vi er ved at lave sådan et sommerhusområde her. Så har jeg lavet en airlock herude. Så er jeg lige i gang med at sætte sådan en flip-flopper op her. Åh nå, privat. Så skal der bare tyres måneder i skallen på mig. Det kan du godt se. Sorry. To sekunder, guys. Jeg skal også lige se den her bot her. Hvad fanden er det, den laver? Okay, den er heller ikke connected, kan jeg se. Okay, guys, ved I hvad? Der er ikke nogen bot i dag. Det er en teststream på botten, uden botten.
Så der må jeg så lige bære over med mig, der ikke er nogen commands overhovedet. Det skal jeg lige have kigget på. Det må jeg skulle lige gøre, når jeg er færdig med streamen. Så sætter vi den der, så har vi den der, og så laver vi lige et, nej, vi laver sgu bare en knap, du. Fuck it. Så sætter vi en der. Okay, det virkede ikke. Alright. Mono har tusindvis af points. Åh, oh, hvad? Hvorfor virkede det her ikke? Why did it, this... Hvad? Hvorfor virker det her pisse ikke? Men hvis vi prøver at... Ja, det kan godt være, at det her det er mig, der bare er mega idiot. Men nu prøver vi lige at gøre sådan der. Sådan, så du løber direkte ind. Fordi du er dårlig til redstone. Hvad snakker du om, mand? Prøv, har du set, hvad jeg har lavet her privaten? Så jeg har jo lavet en... Prøv lige at se den her. Jeg har lavet en airlock her, mand. Det er mega lækkert. Og så har jeg lavet den her flip-flop, jeg der skal bare have til at virke. Okay. Er det fordi, der er for lidt signal, eller hvad? Men nu skal vi gøre sådan der. Virker det så, hvis vi lige rykker den? Alright. Okay. Tager vi nord tilbage, tak. yes, how do we do this? Okay, prøv lige noget her. Hvis vi gør sådan der. Jeg ved ikke, om det her det virker, guys. Nu prøver vi. Nej, der skal, vi skal have den der torch siden her. Okay, hvorfor virker det ikke? Det er eddermame mystisk, det der. Tryk invert-blokken. Det kunne måske godt være, det var det, vi skulle gøre. Vi skulle lige have lavet en... Der. Vi prøver lige, guys. Prøv lige at se, hvordan det fungerer. Er det ikke sådan der, man gør? Eller hvad? Eller er det... Det er lost. Hvis du lige fik sådan en redstone, så laver jeg lige en kop kaffe. Jeg vil næsten garantere dig for, at når du kommer tilbage, så har jeg ikke lavet noget, så har jeg ikke fået fikset det her. Jeg ved ikke. The fuck? Altså, det virker jo. Tramper, man skal ikke grine her. Jeg er faktisk ny til redstone. Altså, lortet virker. Hvad fanden er det der? Åh, oh, goddammit, mand. Okay, guys. Nu skal vi lige... Vi gør lige noget andet her. Så tager vi lige tilbage til, til hovedkvarteret her. Fordi der har jeg også en. Skal lige se, hvad fanden er det, jeg har lavet på den. Jeg kan ikke huske det. Hey, jo, godt for maven. Velkommen til mate. Her post. Hvad så det er? How you doing? Svømmer vi lige.
simpelthen ikke huske, hvordan fanden det er, man skal lige sætte den op her. Kør redstone ned på den anden side, og så kør den ind i blokken. Jamen, nu tager jeg lige tilbage. Jeg tager lige tilbage til min base og kigger på den, jeg har stående der, fordi jeg har nemlig lavet en der, som funker. Men det er jo lige det der med, jeg skal lige kunne huske alt det der. Jamen, jord godt for maven. Der er ikke nogen, der er ikke nogen loot eller noget som helst. Botten strækker. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvordan fanden, hvorfor den ikke gider det. Hvis man prøver bare at starte den op her. Så bare lad den køre, så kommer den med på et tidspunkt. Vi prøver lige igen at se, om vi kan få den bot på der. Enten så kommer den, eller så kommer den ind. Hvis den kommer, så må jeg lige kigge på den efter streamen. Kan man lige der. Hvornår tager du vinger? Jeg bruger faktisk sjældent vinger, når jeg spiller Minecraft. Det er kun de andre, der er helt oppe at køre over de der vinger, der er. Hvad sker der? Er der pause? Hvad snakker du? Se, den er her nemlig. Så hvis vi lige graver os ned her, så kan vi lige kigge her. Så kan jeg lige se, hvad fanden der er, jeg har lavet her. Okay, der er en, der har lavet hul her. Det er meget fedt. Se, der sidder faklen nede. Der sidder stenen. Åh, den skal være ovenpå. Okay, yes, selvfølgelig. Selvfølgelig. Of course. Nu skal jeg fikse det der. Sådan der. Okay, vi skal have den ovenpå. Hey, Bjørn, velkommen til mig. Og selvfølgelig, den skal være ovenpå. Nu har vi den, guys. Got it. Nå, så ser jeg, hvad fanden var det. Sådan. Say what? What's up, Prips? What's going on here? Jamen, jeg prøver lige at streame, ikke? Altså, Hvad fanden? Slipper du for toget tilbage, frem og tilbage? Jamen, jeg ved godt. Men jeg skulle bare lige double-check på den, jeg havde lavet. Først redstone, og nu streaming. I'm so proud. Jamen, har du set det, jeg har fået lavet, Brubs? Har du set det nye? Jeg er lige kommet. Nå, så skal du næsten holde øje med streamen. Altså, så skal jeg lige vise dig, hvad jeg har fået lavet her. Jeg er gået i gang på vores sommerhusområde. Så det er møg lækkert. Wubba lubba dub dub! Åh, bitch! Tak for det, probes. In bird culture, nej, this is så har jeg også lidt det lille flueben der. Så er satme frækt ud. Det gør det da, probes. Det gør det da. Jeg er lige præcis på vatens. Lige præcis. Den sidder og rocker, fordi ja, lige præcis, det var Gex, der kaldte mig det på et tidspunkt i en anden GH, men det hang så ved. Så kan du den igen med konfirmanden, så hang det ved. Ja. Så se her, Prums, jeg har lavet sådan en lille undervands... Nej, det er det beacon, der var der, så jeg. Ja, det er noget, Brian har sat det der, det er sådan en træk vejret ting. Ja, det er det beacon. Og så har jeg lige fået lavet sådan en lille lærerlok her. Bum, bum. Så det... Hold da op. Ja, ja. Og mere redstone. Ja, jeg lige vil lave sådan en flippity-flop. En flippity-flop? Så jeg kan få min... Var det ikke en conduct? Jo, det var et conduct. Det var et conduct. Undervandsbeacon, som vi også kalder det. Sådan, guys. Så fungerer det pis der, mand. Og så skal vi lige lukke til her. There we go. Og så kan vi lige gøre sådan her, guys. Hvor fanden blev den af? Der. Fordi så kommer der til nemlig at være søjler her. Hvor jeg blev af i går efter vores optagelser. Jeg var fandme ret.
Det bliver man sådan nogle gange, de her optagelser. Er det... Sådan der oven. Så gør vi lige sådan her. Så smider vi den ind. Ikke der, nej. Sådan der. Hvad så med Matt Boy? There we go, there we go. Ja, det gjorde jeg. Det er den sofaen igen. Så får vi lige ændret den der. Er du en fucking god venner med min sofa, det? Er du det? Ja, det er helt åndssvagt. Jeg sætter mig ind i sofaen. Når jeg går væk fra computeren her, så går der 5-10 minutter. Så sidder jeg bare og snorker værre end bjørn. Holy damn. Ja, så er jeg glad for min sofa. Så har vi fået skjult den, guys. Det er pisse lækkert. Lidt den der, og den der. Aksel, jeg kan ikke svare på de spørgsmål, jeg ved ikke, hvad problemet er. Jeg streamer lækker for mig, når jeg spiller Minecraft. I don't know. Sæt mig privat, jeg har ingen idé om, hvad det er. Ja, Mono, tiden er gået, og du, eller ikke tiden er gået, det er den selvfølgelig, men ja, jeg blev færdig. Jeg skulle bare have lagt cobblestone ovenpå. Eller, nej, ikke cobblestone, redstone. Og den fungerer nu. Og så skal vi selvfølgelig bare lige have lavet noget med væggen her, så det ser pænt ud. Så kunne man gøre det samme herovre med en ovn. Det kunne vi jo sådan set godt gøre. Jeg kan da se, at mit autohost virker, der er den, der hostet der. Nice. Så skal vi lige have lavet to af dem her. Ja, så skal vi se, har jeg det. Goddammit, mand. Det skal vi også lige tilbage og hente. For helvede. vi skal lige tilbage og hente en sticky piston, eller bare en slime ball. Så vi tager lige turen tilbage. Og så Globalis. Hej, hej. Fanden med det i orden, at du har lavet, hvad hedder det, dine dørsystemer med noteblokken som aktivator. Ja. Ikke helt dumt der. Ej, det er... Den har Gix ikke tænkt på, det tør jeg ved med. Jamen, det er jo sådan en, hvad hedder sådan en observer-ting bag i os. Mm. Registrer en blok-update. Ja. Som old school Minecraft bliver du nødt til at lære at svømme og flyve med vinger. Nej, jeg skal ikke have vinger. Jeg gider ikke vinger. Jeg får mig ikke brugt alligevel. Der var en vogn der. Har vi det godt? Vi har det altid godt. Men at svømme, den er nemt. Det er bare at trykke fremad to gange. Så går du i swim mode. Ja. Åh, jeg skulle have kigget på min bil. Hvad er der galt? Højre bagbremse kaliber hænger lidt. Små bremse på højre baghjul. Ja. Ved ikke, om det er håndbremse, fordi håndbremsen, men den er også slap. Og jeg tror, det er håndbremskabel, der hænger. Jeg kan flåbe den ordentligt. Håndbremsen. For helvede. Hvad vi laver lige nu, vi er i gang med at kigge lidt på vores sommerhusområde, eller jeg er været. Jeg er ved at grave ud til et sommerhus under vandet. Hvis man kan kalde det det. Fordi vi må ikke bo uden for sprækken, så jeg er bare ved at lave sådan et lille sommerhus. Hvornår man... Nu har man også set en rocker med vinger. Ja, godt at se, du streamer. Ja, danske lige. Og Cake 12, hey hey. Skal jeg lige se, har vi overhovedet sådan en? Der, okay, vi har mange. Det. Vi tager lige et par stykker af dem her også. Mangler vi mere? Nej, det gør vi ikke. Så giver vi sgu lige gas. Så skal vi tilbage igen, guys. Jeg vil ikke få noget kærlighed i den chat over DG. Han er gået live for en gang skyld. Jeg synes, vi skal have noget aktivitet i den chat. Det er jo helt fantastisk at stå op til at komme ind til computeren og så se Mr. GG. Ja, ja, ja. Gex Bøs altid. Hele tiden.
Konstance. Der er sgu ikke så meget der. Du bestemmer ikke over os, probes, skriver Mono. Nej, det er Mono. Mono er nogen tals, uanset hvad, hvor vi er. Og det ser jeg lige dejligt i min. Nå, men så skål i Mono chat, I er sgu fantastiske. Ja, jeg skal lige beklage, botten er der ikke. Jeg kan ikke rigtig få den til at connecte til chatten, så det skal jeg lige have kigget på bagefter. Hvad? Ja, jeg tror det er fordi, jeg har været for lang tid væk eller andet. Nå, nej, du skal bare lave et nyt token. Ja, det må jeg sgu gøre efter streamen. Ind i disconnecten, så tryk på generate token, og så gerne komme, og så log på igen. Connect. Okay, det tjekker vi lige. Det gør vi sgu lige med sammen her. Skal vi lige have den der. Prøv lige at starte botten op igen, guys. Hvor der ikke ordner. Jamen, det kan jeg ikke, fordi der er det der træk vejret ting. Nå, okay, det var med at drøne bare ikke. Fuck dig, DG, nu har jeg lyst til Mona. Men har kun hyldebærsaft. Blæh. Ja, fy for. Ja. Okay, hvor sagde du så? Nede i venstre hjørne. Ja, nede ved tandhjulet. Der trykker du på tandhjul. Eller pas ikke, du trykker på brugeren, det der ikon for en person. Ja. Så trykker du switchbot. Trykker du disconnect. Den ikke allerede er disconnect. Men den er disconnect, der. Ja, så tryk generate token. Ja. Åh, så skal jeg til. Okay, ej, det gider ikke nu. Ja, jeg skal til at logge ind og alt muligt pis. Det er nok, så vil den bede dig om at logge ind forfra, så skal du få over. Ja. Nå, vi må. Så trykker du connect bagefter. Vi overlever uden bot. En enkelt stream. Det kan vi godt. Ja, who was the shogun? Deploy new units and explore bamboo. Nå, loot. Nå, det er loot, okay. Og pis, den her. Ja, den her heller ikke. Chat. Men der står hej æg fra Filisep, tror jeg, der står. Hej. Og tak for loot. Skal jeg se her. Skal vi ned igen her. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvor dybt vi gravede her. Okay. Selvfølgelig er han det, Mono. Er du ny til Twitch, eller hvad? Ja. 100. Den skal vi have op i midten, så kan vi sige der. Jeg kan vide, om han har chatten åben. Det er et godt spørgsmål, Mono. Altså, ej, chatten har... Det er som sådan, der sidder og snakker for ham. Chatten har jeg åben. Nå. Kom og sæt den. Sådan der. Og Filsip, jeg kan skralde et hvilket som helst Twitch-navn af. Og så skal vi have de her to her. Der og... Ej, det er ikke trofæst, selvfølgelig er henne hos BFD. Godt at se, du kom i gang med at streame. Ja, tak for det. Hints. Bassemand, hej med dig, man. Så vi lige pakket alt det her væk her og lige fjernet det her pis her. Sådan. Og så skal vi have den der. Jeg skal også lige have lavet en vej ud til mig selv, så jeg ikke sidder fast herinde. Nå, jeg vil sgu ud og kravle rundt i rallen der indkørelsen, og så ser jeg, om jeg kan komme ned omkring uden at pille dækket af med den bil og forordne den kaliber. Du da. Møgner! Ja. Yeah. Om jeg har en Discord? Ja. Det skulle bare gerne stå nede under. Det er løgn, ikke? Nu har jeg ikke flere af dem, vel? Fucking løgn, hvis jeg ikke har flere af dem med. Arh, kan vi ikke lave en? Hvad kræver der at lave en? Redstone repeater. Der var vi heldige, chat. Der var vi meget heldige. Kun gæst en klip. Ja, lige præcis.
Hvad fanden var det? Åh, god, mand. Jeg var lige i tvivl her. Den skal være der, sådan der. Væk med den der. Den er der. Og så skal vi have en der, og vi skal have en der. Den. Sæt den på der. Så skal jeg lige tjekke, om det hele det spiller. Den gør det. Og så skal jeg den der ind under der, jeps. Så det vil sige, at vi skal have noget sten der, og... sammen herover. Ja, ja, guys, nu kører det, mand. Nu kører det. Frederik, Peter, Nordic. Og sagt lige med det langt navn, det der. Men hej, hej, hej. Den der. Og så skal vi lige her. Nu skal jeg lige se, hvad var det for en af siderne, jeg satte det der på. Det var herover. Okay. Pro Redstoner, eller hvad? Ja. Jeg har lært lidt. Jeg har siddet de sidste mange dage og bare nørdet Redstone for vildt. Bare lige for at kunne brillere lidt med det her. Det var ikke sådan der. Ja. Skal jeg lige også se her. 2 sekunder, guys. Hvorfor streamer de plebs over på YouTube? Jeg ved det ikke. Sådan er det bare. Hvor fanden er det, den skal være? Den skal være der. Så det vil sige, at den skal ind her. Er det ikke der, den skal sidde? Hvis jeg ikke husker meget galt. Prøver vi lige at lave en test. Hallo, du. Mit job er salgskonsulent med hjemmekontor, så jeg kan lave, hvad jeg vil. Chef, det er nice. Wubba lubba dub dub! Aw, bitch. The Worm Gaming. In burn culture, this is considered a dick move. Tak for dit Twitch Prime, mate. Ja, ja, det er streamer. Ja. Hvad er det? Jeg har lavet noget forkert her. Jeg kan bare... I can see it, I can feel it. Er det fordi, vi satte for lavt ned her, eller hvad? Den kører der. Det er fordi, den der sidder der. Sådan der. Det skal den anden selvfølgelig også. Det er der fejlen lå. There we go. Så fungerer den der. Super nice. Så skal vi bare lige have lavet en ovn her. En kunde ringede kl. 8 og bestilte for 10.000, så behøver jeg ikke lave mere i dag. men det er jo så... Holy shit, det er sat med en nem arbejdsdag, mand. Jamen, det er jo lækkert. Så kan man ikke klage. Så kan man på ingen måde klage. Okay, jeg satte den. Hvad? Den der, den skal da rykkes ned. Holy shit, man. Vi skal lige have fikset det her, guys. 2 sekunder. Den skal stå der. Tænk en pro Minecraft-spiller, vi har her. Ja. Det er sæt med den nemme arbejdsdag, hvis tingene allerede er klar kl. 8, man. Holy damn. Så skal den stå. Nej, nu kom den for langt ned. Den der Danish Gamerbot herinde, hvorfor smider den links til Amazon?
Der er ikke en bot lige pt. Fordi jeg har ikke fået sat den ordentligt op. Men jeg tror, det er Luz, du tænker på, hvis det er den. Hvis det er den, der smider ting i chatten. Så er det Luz, og det er... Hvad hedder det? Det er sådan noget gratis... gratis tips. Drikkepenge, hvis man kan sige det sådan. Så bliver der vist en reklame, og så popper der sådan en reklame op på... på skærmen. Okay, sådan der. Så burde det spille det her. Nu burde jeg have fået fikset det her. Den går ind der. Den går ind der. Og... så skal vi lige have en der, og så har vi vores redstone lampe på her. Den hedder, ja, det ved jeg godt, så er det, det er lusende. Okay. Hvad har jeg lavet forkert her? Det er fordi, de skal rykkes. Holy shit, det er svært der lige pludselig. Jeg skal gå ind der, og der. Okay. Ja, lige præcis slut, som jeg til at finansiere. Ja, det er bare sådan, det er en form for gratis drikkepenge. Så kan man lige skrive sådan en besked, og så popper den op på skærmen. Så det er... Okay, hvorfor gider den ikke det der? Kan den ikke med ovne, eller er det bare mig? Fordi hvis jeg nu prøver at... gør det med den der. Okay, det er sæt med mystisk, det der. Man kan ikke skubbe... for sæt den der. Okay, man kan ikke skubbe... furnaces. Alright. Okay. Jeg tester lige her. Jeg havde lige håbet på, at den kunne. Okay, den fungerer altså. Okay, den fungerer. Så er det jo bare, hvis vi ikke kan lave det med ovne, hvad fanden skal vi så sætte på? Skal vi så bare lade det være sådan en der også? Så det bare er... wickburns på begge sider der, bare for at det skal være lidt lir. En anvil. Det kunne vi godt. Vi kunne godt sætte en anvil op. Det kunne vi sagtens gøre. Så vi lige laver søjlerne til at starte med her. Here we go. Ah, for helvede. Ja, det er helt gratis. Det er helt gratis, det der loot der. Du går bare ind og opretter en konto, og så er det det. Der. Tester vi lige her. Det fungerer. Super. Så kunne det godt være, at jeg lige skulle åbne det der loot op, guys, så jeg kan se de der beskeder der 2 sekunder. Jamen, det er så lang tid siden, mand. Der var en loot mere her. Jeg tror, det var for Mono.
Og så skal vi se her. Nej, det var det ikke. Der står hi chat, I er flotte. Og så er der også en fra Visible. Kage er godt. Tak for loot, guys. Hey, Lucky. Velkommen til. Nå, vi skal lige føre det der signal op her. Så skal vi fjerne knappen her. Og så skal vi lige op og markere, hvad det er for en, vi gerne vil have den til at poppe ud på. Det der. Sådan. Så kører vi lige op her. Vi må ikke komme for tæt på den der. Det bliver noget lort. Så tager vi den anden vej. Så? Det var sgu da hurtigt. Ja, bil fikset. Den eneste grund til, at der kommer penge fra loot, er, at det bliver vist som en reklame på streamen. Det er også derfor, at den linker til. Ja, lige præcis. Lige præcis. Skal jeg lige se her, hvordan fanden får vi den sned derop, guys? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke en person. Så nu kører den hen i der. Kan vi så få... Kan vi lave et eller andet her? Det kan vi ikke, mand. Der er bare ikke noget plads, mand. Så kommer den til at stå på. Der skal den heller ikke. Goddammit, mand. Overvej lige, om jeg skal tage min Switch med i skole og spille Mario Kart i pausen. Det er altid hyggeligt. Okay, så bliver vi lige nødt til at grave lidt ud her, guys. Det er ikke så pænt, men det er også lige meget, at det bliver skjult, det her. Så der er ikke en kæft, der ser det alligevel. Kunne sætte en slap? Nå ja, det kunne jeg jo godt, ja. Det er rigtigt. Den kunne jeg så sætte herop, ikke? Sådan så den løb op her, den kan så godt jump derop. Vi prøver. Vi laver lige en slap. Så er der loot. Hvem er den flotte mand, som giver gratis underholdning? Jeg ved det ikke, men alle taler om det. Burde vi godt kunne sætte den der, og... Så prøver vi lige her. Der. Oh my god, mand. Der er sat mig ikke meget plads at bevæge sig på her. There we go. Så laver vi lige en hurtig testning her. Gør lige sådan her. Den er på den der, ikke? Jo. Den kører der. Burde der ikke komme signal der? Den skal ind i blokken, ja. Hey, Cody! Så gør vi også lige sådan her. Så vi har noget stå på her. Sådan. Den skal ikke blokke. Kan den det? Kan den så løbe igennem det her? Ej. Vi har kæmpet så meget. Jeg opdagede lige mit dashboard her. Det er ikke lykkedes for de 200 til at skrive chatten samtidig endnu. 183 samtidig i chatter. Hvad er du i gang med at lave? Jeg er i gang med at sætte noget flip-flop op her. Jeg har lavet en her ved siden af, nemlig. Jeg vil bare godt have en på begge sider. Så skifter den sådan ud. Det vil jeg bare godt have på begge sider. Jeg kan godt lide, at tingene er skjult. Så jeg er bare lige ved at køre signalet op her, men jeg kan ikke lige...
skal lige have lukket på, hvordan jeg får signalet derfra og rundt og hen, uden at det kommer til at... Oh god. Uden at det kommer til at give gas på en forkert måde. Hey, hvad så, Jacob? Du kører allerede signalet op, hvad jeg lige... Hvad? Du kører allerede nu signalet op. Ja. Det er den blok, du har til... Nå ja, det gør jeg sgu. Den kører sgu op i den der. Ja. Men hvorfor fanden gider den så ikke at... Jamen, du mangler stadigvæk signal hen fra blokken derhen. Nede i bunden. Der er ikke noget signal der til den blok der. Til den der? Ja, der. Det kører op der. Ja, den du kigger på dernede, den får ikke noget signal. Hvorfor gør den ikke det? Hvor skal den få signal fra? Der er ikke nogen forbindelse til den. Jamen... Jeg er ny, okay. jeg siger bare, at den har ikke noget valg, I kan se, så har den ikke noget signal ind. Du har en redstone torch på siden af den, som er tændt. Ja. Men det er fordi, når man trykker på knappen, der sidder bag den her hvide her, ikke? Mm. Så skal signalen løbe ned og slukke den der og skifte det hele. Fordi det gør det over på den anden. Signalen skal løbe nedad. Ja. Ramukai. Det er det, der er planen. Okay. Så jeg skal bare, det er fordi, jeg skal have vendt den her på en sneaky måde her, så den ikke fucker med alt muligt andet her. Så sætter den der. Skal vi se her. Kan vi sætte den sådan her, så laver sådan en... Ej, det bliver trængt det her, mand. Holy shit. Den ser kun det der nu. Det er spændende ud, det du laver. Ja, ja. Jeg vil love. Der var den. The king has arrived. Hell yeah! Lukas Konge. Tak for dit follow, man. Now it works. Mike Lewis. Så skal vi bare lige pille det her ned her. Hvordan er den der? Nu fucker den ikke med det her signal, eller hvad? Den der, den går ikke over i den der, vel? Nogen, der kan svare mig på det. Det er der kun en måde at finde ud af på. Undskyld, konen kom lige hjem. Hvad siger du? Det gør det. Ikke... Gør den ikke. Super. Jeg vil bare lige sikre mig, at tingene ikke fuckede. Det gjorde de ikke. Så skal vi lige have lagt noget sten her. Skjul det her. Sådan, guys. Så har vi simpelthen ting på hver side. Så skal vi bare have gjort noget ved væggen her på et tidspunkt. Der kan vi jo tage noget af det her, vi har taget med her. Vi har noget rød. Det kan vi lige... Vi kan lige smide den. Halløj, dejligt at se på live. Ja, det skulle sgu skønt også at være live, der er det. Så fjerner vi lige det her. Det er bare vane. Det står på nu. Det er bare en vane. Andet er det ikke. Nå, jeg er nødt til at rende igen. Konen er kommet hjem. Nu skal jeg til Aarhus. Super. Du er da travlt i dag. Du kommer da vidt omkring. Jeg er 12 år også. Og... Åh, for satan da. Jeg har nok lavet. Så, det er en god tur. Hej. Sådan der, guys. Prøv at se, det bliver jo
Det her, det bliver jo faktisk talt en undervandsbase af utrolige proportioner, af virkelig kval, det her. Det er jo... There we go, mand. Din Google Home, hun er helt udskidt. Hvad der for sat der? Ah, men altså, prøv at se her. Hvad så, Grobut? Velkommen til mig. Så kan vi jo lave det lidt mere pimpet her. Så vi lige smider noget af det her sten ind. Så tager vi lige dem her. Så eventuelt lige... Kunne man gøre det? Lige sætte noget... Noget lækkert quartz ind her. Virker stadig? Ja, ja. Så kunne man også bare lige for pynten skyld, ikke? Så kunne man bare sætte en der, bare for sjov. Nå, det skal du bare sætte op, Raxi, så hun snakker dansk, jo. Det er jo easy peasy. Det lootpæs virker ikke hos mig. Det er jeg sgu ked af. Altså, det burde virke, fordi der er jo kommet loot igennem. Men ja, de kommer ikke lige med det samme. Der går lige lidt tid, før de popper op på skærmen. Det er mest af alt, på grund af, at der er noget cooldown på. Sådan, så man ikke bare bliver spammet med beskeder. Så her, så skal vi lige have puttet det her. There we go. Der kom for eksempel en der. Så skal vi se, hvad var det fra? Det er fra... står der Henrik? Nej, JNN Gaming. Undskyld, det er den, der er pøjet op der. Det er da ham, den skaldede og pro Minecraft-streamer, kappa. Ja, så er der også en fra Henrik Boris. Hej, du gamle. Tag i end og find nogle vinger. Nej, jeg skal ikke have nogle vinger. Jeg gider ikke vinger. Fordi jeg får det ikke, brugt alligevel. Sådan, man. Prøv lige at se. Prøv lige at lure en base, vi får ud af det her, ikke? Med små, hemmelige, lækre ting rundt omkring, ikke? Altså, kan det blive meget bedre? Jeg skal lige fikse det derinde bag, kan jeg se. Sådan der. Har du nogensinde tænkt på, at du er smuk og sundt æg, og Brian er et gammelt og behåret og mukkent æg? Ja. Altså, jeg vil jo, hvis vi skal blive i ægge-kategorien, så vil jeg jo faktisk tale sige, at jeg er fritgående æg. Og Brian er et buræg. Så du kan lave en med... Kan man rykke den med kister, eller hvad? Fordi så kunne vi jo godt, lave sådan en secret compartment her. Og så bare lave det til en kiste i stedet for. Det kan vi jo sagtens, guys. Kan vi lige prøve her. Sådan så Gex ikke kan finde en kiste. Ej, det kan man ikke. Pisse, skal vi lige ned og fikse det pisse igen, mand. Oh my god. Man kan ikke en kister. Eller bare et strus, ikke? Ja. Nå, så kan vi bruge... Vi skal lige have en kiste mere her. For vi skal faktisk bruge det plads nu. Jeg synes, mit inventory er rimelig fyldt. Så gør vi lige sådan her. Så smider vi lige alt det her.
Og så kom Don Brian ind der. Redstone er det, der ligger vi her i. Mere kortsjern. Det der. There we go. Hvor langt tager du live, det ved jeg ikke, jeg gider mere. I don't know. Brian er et XXXX. Åh, nå. Åh, nå. Kan du sætte en shulker box på en sticky pistons? Jeg ved det faktisk ikke. Det tror jeg ikke, man kan. Hey, vi ses, Raxi. Hey, hvad så skriver? Jeg tror ikke, man kan sætte en shulker box eller en shulker box på en sticky piston. Tror jeg desværre ikke. Det kunne være fedt. Har klip til streamen. Giv gas. Smid det bare i chatten. Jeg kan faktisk lave en brunch. Du og Brian. Et æg. Gæk står for smør. Benny står. Ej, det er ikke noget løgn. Det er ikke noget løgn. Hvor stort vil jeg gerne have det her. I lige måde, Raxi, det var dejligt, du lige gad at kigge hjem i hvert fald. Så må du have en fortsat god dag i skolen, eller hvad du nu skal. Jeg tror godt, man kan, man ved ikke. Jeg tror sgu ikke, man kan. Fordi hvis man ikke kan med kiste, så burde man heller ikke kunne med dem der fritgående. Jeg kan desværre ikke lige se klippet på streamingen nu, men så kan I chatten i hvert fald lige lure det af, hvis I har lyst til det. Jeg kan sætte en statue op. Altså bygge sådan en statue af mig selv. Jeg tror de andre, eller i hvert fald Gex og Brian, de på et eller andet tidspunkt, så vil de nok bare begynde at skyde pile efter den og smadre den og lave alt med den der. Så det tror jeg ikke, jeg vil gøre. Breaks from pushes. Okay, de shocker boxes, de går simpelthen i stykker, når man skubber til dem. Så det skal vi ikke. Det er et no-go. Super nice. Super nice mono. Så kaster jeg en ballon med maling efter Pugs, hvis de gør det. Det skulle ikke undre mig, at lige så snart, hvis en af de der to tosser, de kommer til magten der, så lige så snart jeg begynder at bygge en statue af mig selv der, så bryder helvede løs, og så er der lige pludselig regler for, at det må man ikke alt. Det skulle ikke undre mig. Det skulle ikke undre mig. Vi skal også have gjort noget ved gangen herude, fordi det der grå der, det er sgu lidt trist at sidde og kigge på. Så jeg ved ikke helt, om vi skal putte noget rød ind her også på et tidspunkt. Det kunne godt være. I'm not sure, måske. Det skal jeg også lige have fundet ud af. Jeg skal lige have planlagt over, hvad for nogle farver jeg godt vil have. Fordi jeg kunne godt tænke mig nogle af de her prismefarver. Er det ikke det, det hedder? Fra Sea Temples her. Og jeg ved, Brian han har været ude og finde templet på et tidspunkt, men jeg ved ikke, hvor det ligger. En anden kan heller ikke stå der. Ej, det er også fint nok. Vi har bare lavet det til workbench. Det er fint nok. Super Danish dude. Velkommen til. Altså, jeg er ikke pusset, siden der kan came på. Ej, mit webcam er faktisk dødt. Det er også derfor, der ikke er fjes came på mine videoer. Det er gået død for lang tid siden.
faktisk. Jamen prøv at lukke. Lucky, sådan er det bare. Lige så snart der er noget, der sådan indikerer, at det kan true deres magtpositioner herinde på serveren der, ikke? Så er det bare, bum, så er der bare regel for det. Men det er også det, der gør det sjovt. Det er også det, altså, det er jo det, seerne gerne vil se. De vil jo gerne se noget drama. Så måske burde vi bygge på et tidspunkt, burde bygge sådan en kæmpe statue af mig selv. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle gøre det. Det kunne godt, ja. Bare lige for at se, hvad de andre siger til det, og hvad den kommende borgmester og hans circle jerk buddy der, de siger til det. Du ved, hvad man siger, det er altid de mindste hunde, der gør højest. Lige præcis. Lige præcis. The one true leader er lige præcis sådan, guys. The one to rule them all, som man vil sige. Se her. Jeg tror også, der er noget lys ind her på et eller andet tidspunkt, mand. Der er så mange ting, der skal laves her. Har vi noget? Jeg skal lige se, hvad har vi her? Jeg skal lige tilbage og finde. Jeg skal lige tilbage til min keystorm og lure, hvad jeg egentlig har af materialer her. Det er en fint lukket vej, det er godt. Har du tænkt dig at gø hele dagen, eller har du tænkt dig at bide? Ah, det er også et fedt udtryk. Byg en Darth Vader og skriv, hvor kræften følger dig. Ah. Det skal jo helst være, gerne være noget, der har relation til... til det her Minecraft her. Eller lav to figurer med Gex og Brian og... det var fandme en god idé, den der. Lav to figurer med Gex og Brian, og hvor Brians hoved op i Gex's røv. Det var... holy shit. Det var faktisk en rigtig god idé, den der. Det var faktisk en super god idé. Ved du hvad, det kan godt være, jeg bruger den. Det kan være, jeg bruger den. Den er god. Ja, skål i morgen, guys. Det skal du bare lov til. Tak for det. Jo, så skal vi lige ned og lure, hvad vi har i kistrummet af materialer. Monster godt, ja. To gange... jeg glemmer det hele tiden. Sorry, man snapper om. Sorry. The king has arrived. Hell yeah! Der står der Johan Balle, 13. Velkommen til mig, tak for et follow. Så skal vi lige se her, hvad har vi? Magma Block, Quartz... Books, Loots, Glowstone, Soul Sand, Emeralds. Jeg har ikke så meget. Jeg har ikke terracotta. Jeg kunne godt tænke mig... jeg kunne godt tænke mig at finde ud af, hvor fanden det der... Sea-temple, det ligger henne. Så jeg kunne få nakket nogle af dem der. Fordi jeg mangler lidt... Jeg mangler sådan lidt marinefarver at bygge med. Hvornår starter du den nye job? Det gør jeg den første. Ikke nu på fredag, men næste fredag. Vil du ikke starte den eneste, der bruger den togbane? Jo, sådan er det. Sådan er det. Skulle vi lige lave en båd, tænker jeg, så prøve at se, om vi kan finde det der skide. Tempel der. Det kunne være mega lækkert. Botten er slet ikke på, fordi... jeg skal have logget ind og reset token og alt muligt pis. Så den her stream, der er altså ikke nogen bot, men det kommer der næste gang. Så er der Disturbed Mono, som fungerer som bot, åbenbart. Uh,
Hvis det bliver for meget, så siger jeg, nej. Prøv at høre, tonen er altid hård, men kærlig. Og jeg får sgu ikke sandt i fisen over jokes. Der skal sgu sætte mig meget til, mand. Jeg skal over hente en båd her. Har vi en båd den der? Nope. Bip. The king has arrived. Hell yeah! Og så var der Fyresinski, tror jeg, der står. Jeg ved ikke, om jeg har fået udtalt dit navn korrekt, men tak for dit follow. The king has arrived. Hell yeah! Og Johan Belle, tak for dit follow. Jeg kommer nok lige til at bytte om dit navn der. Åh, nå. Man vender sig sgu til, når... Hvad står der? Man vender sig sgu til det, når man tager GH. Ja, sådan det. Prøv at GH ren hårdhud. Der er ikke så meget der. Få nogle vinger. Ja. Jeg gider ikke vinger. Wubba-lubba-dub-dub! Aw, bitch. In bird culture, this is considered a dick move. Mike Louise, tak for dit follow, mate. Velkommen til. Ej, undskyld. Subscribe dit Twitch Prime Sub. Velkommen til, mate. Tak for det. Så der er stor pris på. Der er en figur med mig, der er efterkikspid en økse. Ja. Hvad fanden er det her? Hvad fanden? Åh, oh, gud, så er der endnu en farm, mand. Hvad fanden skal der ske for Gex, mand? Han er jo fuldstændig... The king has arrived. Hell yeah! Niklas MCHD, tak for dit follow, mand. Er din server død? Nej, den er der stadigvæk. Den kører der. Jeg bruger bare meget tid inde på GH, så jeg er bare ikke den. Men serveren, den anden, nej, den kører der. Nikolaj. Velkommen til. Wubba-lubba-dub-dub! Aw, bitch! In bird culture, this is considered a dick move. Tak for... Tak for dit resub, mate. Så skal vi se, hvor det den her vej, vi kom fra, var det ikke? Da jeg bliver borgmester, så du sætter noget moms på alle de fabrikker rundt omkring. Ja, det er 100p, det er helt sikkert. Jeg skal sætte noget moms på dem. Åh gud, var det ikke her overfart, vi kom. Nu er jeg faret vildt, guys. Lidt død. Jamen altså, det er jo bare altså, min egen server der. Den kører jo bare. Der er jo ikke så meget der. Det er jo bare en hyggeserver. Vi skal den her vej. Og den bliver jo også her, når en 14'er kommer. Så bliver den jo også lavet op. Så gør jeg det, at så tager jeg kortet ud. Det kort, der ligger på lige nu. Det tager jeg ud, og så gør jeg det sådan, så man kan downloade det, hvis man har lyst til det, og så gør vi det, at alt, hvad der hedder plugins og sådan noget, det får vi opdateret og sådan noget. Og så må vi se, om vi kan få det hele opdateret til 14. Det er lidt lækkert. Men jeg tvivler bare på det, fordi der er mange af de der plugins, jeg har på lige nu, som ikke fungerer til 14. Hvad fanden er det her? Hvad fanden? AP der. Velkommen til. Hvor længe man er i gang, det ved jeg ikke. I don't know. Lige nu der er det jo bare rent skal jeg hygge det her. Ja, men Markus Botten er nede pt. Den skal jeg lige have fikset efter streamen her. Fuck it. Vi døber ned igen i vores lille hemmelige hule her. Så får vi lige minet det ud, der skal mines ud. Så kan vi kigge på planlægningen bagefter, hvordan det skal se ud og designet alt det der. For helvede, Mono.
Og det er sgu meget godt ramt. 1 time og 31 minutter, det er også det, den siger på, på min her. Det er satme godt ramt, det der. Er det ikke botten, der spiller? Nej. Nå, går vi sgu lige ind her. Så får vi lige min alt det her pisse ud. Det står under min stream. Nå, okay. Så gør vi det, guys. Så miner vi, vi starter med at mine rummet ud her, når, sådan så vi får et ordentligt rum her, så kan vi sgu altid kigge på, på udsmykningen bagefter. Fordi jeg havde sådan lidt en idé om, det kunne også være fedt at lave sådan en nødudgang, faktisk, ikke? Hvis man lige lavede sådan en jeg tror nok, det er pistons, man bruger. Sticky pistons, og så noget slime, og så laver sådan en nødgang, som går hele vejen op til overfladen. Man bare hopper ind, og så trykker man på en knap, og så fyrer den en op. Det kunne være fedt. Ligger egentlig og er syg og havner mig selv, men humøret er højt, sådan. Så længe humøret er højt, så er det fint. Lasse og Emil, velkommen tilbage. Har vi det godt i dag? Men undre mig, hvad har du brugt cam til? Jeg ved ikke, det er bare stået af. Der kommer minusbilledet ud over hovedet. Altså den... altså kameraet... den lyser omkring kameraet. Der er også noget en lys, der indikerer, at der er strøm på kameraet. Det lyser, men når jeg prøver at få billedet på, så spasser den helt ud, og så er det bare dødt. Og der var sort skærm. Så jeg skal have købt mig et nyt på et tidspunkt, men der går nok lige lidt tid. Er du virkelig blevet så grim? Ja. Kameraet har bare lukket ned og bare sagt, ej, det der grimme fjes der, det skal vi sætte med ikke have med ud på internettet. Puha, fria. Vi skal også lige have snart repareret den her, kan jeg se. Hans kæm virker, han vil bare ikke vise, at han har fået hår på hovedet. Ej, det har jeg dog ikke. Det har jeg dog ikke. Så fandt Logitech Brio 4K Ultra HD webcam. Okay. Han har ikke cam på, fordi han er bange for, at isen er væk. Ja. Ja, sådan en... ja, jeg har sådan en tilståelse, folkens. Jeg har fået hår på hovedet. Så derfor vælger jeg at skjule mit fjes. Og sådan er det. Så stort skal vi have det her. Hvor langt kan jeg egentlig gå den retning der? Det skal jeg da lige ud og tjekke. DG's ærlighed, ja, lige præcis. Lige præcis. Okay, der kan ikke gå så langt. Tænker jeg, så der skal vi ikke ud. Hvad med den her? Den her vej her. Ej, vi kan kun bevæge os bagud. Vi kan kun bevæge os bagud. Der var lige en lootfarver og en snoppevarm. Tag endte 5 nogle vinger og shot the boxes. Nej. Men så laver vi da bare en... Åh, gud, nej. Nej! Oh. Jeg har lige stået og sagt den ikke. Oh my god, mand. Godt, der kan være redstone her, mand. Hvad bygger du? Jeg er i gang med at bygge en undervandsbase, skrådstreg sommerhus her. Jeg har lavet døren her, vores lille airlock her.
Den har jeg lavet. Men det er et område, mig og Brian, vi har snakket om, at vi skal have noget sommerhusområde i. Fordi vi må ikke lave, vi må ikke bo andre steder end inde i, i sprækken. Så det her, det bliver sådan et, en sommerhusbase, hvis man kan kalde det. Så prøver man at logge ind på din Minecraft-server og spawner under træ. Ja, det er jeg sgu ked af, Pjavn. Jeg ved godt, der er sådan. Der er mange ting ved den server, der skal fikses. Og det bliver fikset, når den nye update den kommer. Så det er, du skal bare skrive /spawn. Eller warp spawn, undskyld. /warp spawn, så kommer du op på toppen. Og ja, jeg ved godt, det er noget skrald, men sådan er det. Hende i sprækken, som man siger, ja, lige præcis. Det er den nye våde sprække. Ja. Jeg ved ikke helt, om jeg skal lave den længere. Hvad er IP'en til din server? Den kan du se inde på min Discord. Der er et rum der, der hedder, hvor der står server IP. Der kan du, der står den inde. Hvis du mangler linket til min Discord, så kan du finde et... jeg trykker på billedet ned under streamen, hvor der står Discord, så får du linket der. Den af. There we go. Det støbte nogen imidlertid, but ja, yeah, I know. Det er simpelthen for dumt. Det havde jeg ikke en skovl, det havde jeg så ikke noget. Han har altid været lidt af en bot, der har han. Ja, der er du enig. Der er jeg enig. Lasse Rask. Enig. Sætter vi sgu lige noget lys her. Sådan. Ja. Jeg tror ikke, vi skal nok ikke længere ud. Det ser sgu da meget godt ud, det her. Det kan da godt blive en god base. Vi skal bare have nogle andre farver. Jeg kunne godt tænke mig sådan lidt marinefarver. Men det irriterer mig bare, at jeg ikke har nogen. Og så har jeg Mikkel. Ja, botnakke, ja. Skal du ikke bruge Benny? Bruge Benny til hvad? Det ligner pis. Ja, vi har også lige startet på det, hvad den snakker om, ikke? Men vi skal have nogle, nogle andre farver ind, end det jeg har. Jeg ved ikke helt, hvor fanden jeg skal få fra. De der lyseblå. Lysegrøn, nej jo, lyseblå er det vel nærmere. Er det ikke? Okay, vi går lige game mode, jeg skal lige se, hvad fanden det hedder. Så vi hopper lige hurtigt i game mode her. Game mode, creative. Jeg skal bare se, hvad det hedder. Jeg tager ikke noget bare roligt. Jeg skal bare se, hvad det hedder. Hvad fanden er det henne? Concrete. Den der. Syren, hvor fanden får jeg det henne? Hvor fanden finder jeg det? Nogen, der ved det. Til for salg. Du snyder. Nej, jeg snyder ikke. Jeg skulle bare ind og tjekke, hvad den hed. Farven. Jeg kunne huske det. Grus og sand. Jamen, farven, tænker jeg på. Er det de blå blomster? Fordi så skal vi på blomsterjagt.
Jeg snyder ikke. Det er ikke snyd, når man bare skal ind og kigge, hvad farven hedder. Blå rød. Blå gul. Okay, vi skal på blomsterjagt. Så vi skal starte med dem. Farven har et navn. Ja. Ja. Nå, skal vi lige se her. Jeg tror, alt er ribbet i området omkring vores spawn her. Jeg tror, det er blomster. Er de der blå blomster? Jeg tror også, det er dem. Jeg kunne godt forestille mig det. Så skal jeg bare lige se, hvor fanden har vi et sumpebrød her. Det kan jeg ikke huske. Jamen Rensborg, folk kommer jo til at se det, fordi jeg lægger den her streamer på YouTube bagefter, så folk kommer jo til at se, at jeg har været inde og skrive kreativ game mode. Men jeg har jo ikke taget noget, det skal lige siges. Jeg skulle ind og se, hvad farven hed. Og sådan er det. Det er ikke snød. Så er der en der. Skulle lige have noget at drikke her. Skal vi se på vores kort hernede, og vi har noget sumpområde her, hvor vi er. Vi har lagt vores kort ned i gulvet her, det gør det lidt nemmere. Ligger det hernede. Se her, har vi noget sump. Har vi noget ørken ude. Jeg mener, der ligger noget heroppe, men jeg er ikke helt sikker. Alapis Lazuli og Cactus Green sat sammen. Disturbed! Du er en flot fyr, når du fabrikerer sådan nogle dejlige tips her. Så skal vi jo lige ned og se her. Vi har masser af Alapis, ved jeg. Vi skal bare lige ned og skaffe noget cactus. Jeg tror faktisk, hvis jeg ikke husker meget galt. Jeg skal lige ned og se her. Vores XP-maskine her. Så mangler du bare game, så du nægter homostreamer. Nå. Jamen, jeg tror, den her har tonsvis af kaktusser. Ja. Nå, den der. Ej, jeg tænker, vi skal også lige få fikset den her. Den får vi lige fikset med det samme her, guys. Det er et godt projekt, Jakob. Det synes jeg. Jeg har lavet noget tilsvarende selv på et tidspunkt. Det er sgu super hyggeligt. Det er en god måde at få inspiration på, i hvert fald. Til ens egne build. Jeg kan 150 kroner. Nice. Det er brændt kaktus. Ja, det her, det smelter vi. Det smelter vi, guys. Men det er bare lige for at skaffe kaktusen. Andet var det simpelthen ikke. Godt, vi har været brændt af det her. Jamen, Mona, du skal lade være med at sidde og lege bot. Der ligger et link til Discorden ned under streamen. Der står sådan et billede, hvor der står Discord på. Kan I bare klikke på, så burde I få linket. Jamen, jeg synes selv, jeg har fundet på den idé. Jamen, det er et godt koncept. Altså, jeg brugte det meget, da jeg startede på YouTube med det der med at kigge på andre spil. Jeg synes, det er pisse hyggeligt, fordi du får så meget inspiration til at bygge selv. Nemlig. Samtidig med, at du også giver det videre til dem, der eventuelt ser dine videoer. Så det er et super fedt koncept. Du kan tage smeltet kaktus. Ja. Men jeg tror, det der spillede kaktus der, det bliver, i hvert fald nede i XP-maskinen, det bliver spyttet rimelig hurtigt ud igen. Så det kan jeg ikke nå. Så det er nemmere bare lige at hapse det der, og så bare lige sige, haps. Og så gør jeg det selv. Så skal vi lige vende på det der. Så kan vi lige teste med det her, vi har her. Ja.
så får vi den helt rigtige farve. Det er sgu lækkert. Så skal vi bare lige have, hvad var det der? Sand og gravel. Så vi kan lave noget... hvad fanden var det, der hed? Noget concrete. Vi tager lige den der. Ligger det i kisten under... Wubba-lubba-dub-dub! Langgaard! Oh, bitch! In bird culture, this is considered a dick move. Det var der. Nå, det er shit. Hvordan, nu får det lov til at brænde det der. Og sådan er det, guys. Jeg er ny. Og sådan er det. Vi lader det brænde, og så gør vi det i mellemtiden, så går vi lige ud og hapser lidt sand og lidt gravel. Så vi kan lave en masse concrete, og så kan vi lave noget farve lige om lidt. Det er super, det er lækkert. Men langt over, tak for de 6 måneder med. Velkommen tilbage på Twitch, din lækre steg. Det er dejligt. Lige præcis, ny til Minecraft. Det er mig. Nå, men jeg skål i måneder, og lige om lidt damp. Hvor meget man går over stregen med memes på din Discord? Jeg mener, vi har et rum derinde til memes, der hedder Not Safe for Work, og der giver du bare gas. Selvfølgelig skal det ikke være, du ved, det skal ikke være sådan noget klamt, altså... Ting med børn og sådan noget der, så du ved, det skal der ikke være. Men ellers så er der bare fuld spade på. Har du snart fået et arbejde? Ja, jeg starter den første her på fredag. Ikke nu på fredag, men næste fredag. Hvad er de andre i gang med inde på serveren? De nu, der er Brian, jeg ved ikke, hvad Brian har lavet. Men jeg ved, Don Brian og Fiskefelt, de står bare og fisker, og GH-botten, det er jo til streamen, til afstemningen. Og det er det samme med Promasteren der også. To gange frem, så svømmer du. Sorry, jeg glemmer det. Kan kun se memes. 2 sekunder. Har vi ikke sådan en? Jeg skal lige lure her. Den skulle bare gerne ligge nede under memes, hvor der står noget safe for work. NSFW. Søvendt, hvordan kan jeg se, hvor jeg er klemmet? Der tager du en pind i hånden, så slår du på jorden, og så burde den meget gerne markere det område, du har klemmet. Sådan, jeg skal ind på den rigtige her. Here we go. Får vi lige samlet en masse af det her. Flotte fyr. Hvad så? Sidder du og streamer? Ja, for helvede, du skulle... Hvad fanden har du fået lysten tilbage? Ja, det var sådan lige pludselig, så stod jeg op, og så tænkte jeg... I dag, der gør vi det kraftigt. Det bliver sgu dagen på dagen, hvor dagen sker. Jamen, har du pustet talk på? Fordi jeg skal lige også til i gang, så jeg tænker at smide pustet talk på. Jeg kan godt sætte det på, ja. Fordi så kan vi lige så kan vi jo hænge ud sammen. Så kan du også lige få lov til at se min start på min sommerhus, jo. Det glæder jeg mig sgu til, det gamle. Jeg skal bare lige sætte mit lort op her, så er jeg klar. Ja. Så er der push to talk på, guys. Nu kan han ikke høre mig. Der var sgu også lidt loot her. For saten, jeg glemmer helt at loot, jo. Tak for det, mor. Jeg glemmer lige, jeg skal ikke trykke på push to talk, når jeg skal snakke med jer. Og der var også et fra Dragon Rocks Loot. Loot. Tak for det, mates. Tak for det.
var totalt drengrøm, mand. Jeg var totalt drengrøm, mand. Var streamen, Brian. Var totalt... Wish come true, mand. Ja, reklame for ham. Ja, ja, han skulle lige... Ja, ja, ja. Skulle lige at sige, ja, jeg skal til at streame nu. Ja, det er bare typisk. Sådan er det bare. Sådan er det bare. Så får vi lige samlet en masse af det her. Så skal vi have noget... Vi skal også have noget sand. Det skal vi også have samlet. Der kan vi jo tage ud i den ørken, der ligger ved siden af. Den har vi jo godt at gemme. Eller den har vi jo næsten fuldstændig rapet for vildt. Så der kan vi se ud bagefter. Ja, så starter han drama. Ja, det er typisk. Og jeg kunne heller ikke forstå, hvorfor jeg ikke havde så meget af det. Det ligger alt sammen heroppe, mand. Damn. Lige præcis, Mono. Lige præcis. Og sådan er det. Sådan, Lucky. Det sætter jeg pris på, mand. En stemme på DG er en stemme på fremtiden. Og sådan er det bare. En stemme på Gex, en stemme på børneord. Så har vi 4 stacks, plus alt det, der ligger svæve deroppe. Moms på alle fabrikkerne, er vi enige? En stemme på DG, en stemme på æg over det hele. Dit beskidte svin, det er sgu da ikke derfor, jeg kom herned. Jeg har lige fået sendt et klip. Dit røvhul! Nå, nå, chat! Fuck jer, yeah, chat, mand! Så sidder I bare... Det er Mono, det dumme svin! Ah, Mono, mand, du har... Mono, du har siddet herinde og lavet bot og bare opført dig så pænt, og så sidder du bare og backstabber forbi. Ved at sende ham clips og alt muligt, hvad fanden? Ah, men altså, hvad skal der ske, Mono, mand? Det er jo... Puha. Jeg håber, du har dårlig smag i munden. Det er da lige circle jerker der. Ja, ja, ja. Skal vi se. Ja, nå, vi skal lige op og have noget sand her. Hvad har vi i nærheden? Vi har noget ørken herovre. Åh, det er nat, mand. Vi samler lige... hvad hedder det? Gravel til det bliver lyst. Der er også en, der skal have taget sit tvær fra sig. Ja, det kunne da godt være. Sådan går ind og totalt og sellouter mig. En stemme på DG er en stemme på Mops. Var på Mops fabrikker og arbejdsgiv. Ja, ja, ja. Og Monahånd, ja, ja, ja. Min smeltemaskine er stoppet, fordi jeg har glemt at tænde den kanal, som flytter tvingeren. Åh, goddammit. Ej, det er sgu lidt, det er lidt nederen. Når man tror helt meget, at det bare kører, så man tænker, nej, det gjorde det sikkert alligevel fedt. Jeg tror godt, der ikke er nogen ting, der sker. Ja, lige præcis. Skal vi se, ja.
solen står op nu. Det er den super. Så kan vi lige komme ind og loot lidt sand her endda også. Så vi lige gør sådan her ned under vandet, sådan der. Og så to gange frem. Ja, ja, der var en strappe vand. Vi svømmer. Vi svømmer nu. Vi svømmer. Varm sko, lidt damp. Ja, så er der lidt cripes. Det er da også lidt ufedt, det der. Jo. En stemme på DG er en stemme på, på en gex-fri server. Oh ja. Mm. Kunne være dejligt. Hvad fuck? Hvad sagde den bacon, kvinden? Hvad sker der? I skal ikke sige til bacon, vi lader sådan om, at det her er en pre-recorded stream, som han kommer ind til. Hvorfor er du live? Det er heller ikke det her, det er en pre-recorded stream, bacon, kvinden. Jeg har bare min bot til at automatisere svarene, så når du skriver noget, så går den ind, googler det og sender derefter et tilsvarende svar tilbage. Wow, der var det en cripes. Asger, velkommen til, mate. Får vi lige samlet lidt sand her. Nå, okay, så jeg bare kom til at uploade det til Twitch i stedet for YouTube, din kæmpe hat. Ja. Eller, Google arbejder. Ja. Nej, jeg havde sgu bare lyst til at gå live. Endelig efter, hvad, 2 måneders pause. Så havde jeg sgu lyst til at livestreame. Så det er sgu hygge nok. Så får vi lavet lidt på vores ting herinde, ja. Det vi er i gang med lige nu, det er, at vi skal have lavet noget concrete her, så det bliver luksus til vores underjordiske base. Er det 3 måneder? Er det det? Hold da. Ja, så har det sgu også været en god pause. Så skal vi se, meget har vi. Vi har 4 stacks. Det er ikke nok. Vi skal have mere. We need more. Hey, tegdrikkeren. Flotte fyr. The king has arrived. Hell yeah! Hvad var det? Det var AndersDK26. Tak for dit follow, mate. Velkommen til. Her. Ja, vi tager lige den sidste strip med her, så burde det være nok. Jamen, mit webcam er gået i stykker. Det har været gået i stykker i lang tid. Det er også derfor, jeg heller ikke har webcam på mine videoer. Og jeg har sgu ikke lige penge til at købe et nyt. Så der kommer lige til at gå lidt tid, før der kommer webcam på igen. Lige da jeg ellers ser dine videoer. Ja, Becker, det gør du. Jeg ved, du elsker det, i hvert fald det, du plejer at skrive til mig, hver gang jeg uploader en ny. Det giver du ude i sommerhusområdet? Jeg er ude ved togbanen, eller ude ved havnen i hvert fald. Ja, jeg kommer lige ud, så skal jeg lige. Det jeg bliver spurgt, om GH det i virkeligheden ikke står for Gex's evige hysteri. jeg troede, det var Gex af homo. Ja, det troede jeg faktisk også, men det kan godt være, at jeg tager for. Ja, det.
står der. Kan du ikke bare sætte et æg ind i hjørnet? Så kalde det et webcam, jo. Det kunne jeg måske godt. Ja, der var han. Ja, ja. Jeg har taget en conduit mere med, så vi kan få endnu mere plads derude til at trække vejret. Her er det der. Kan vi lige se? Ja, ja. Nå, vi tager lige tilbage, chat. Vi skal lige blære os lidt over for Brian her. Vi skal lige flexe. Vi vil ikke bemærke noget, hold nu kæft. Eller Obelix som webcam. Ej, det er hos Gex. Så må man bare sætte et Asterix-fjes ind, så lægger man ikke mærke til det. Kan du ikke lige slå Brian? Nice! Ja, ja, ja. Nå, det er hernede, ja, det er rigtigt. Ja, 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 ja. Så slår du bare lige på den der, bum, så er det sådan en airlock, ikke? Ved hvad? Hvordan gjorde du det? Hvordan aktiverede du den der? Nej, hvor fedt! Det er genialt, det er genialt. Ja, jeg er faktisk en redstone geni, ikke? Er det Ilmango? Nej, det er det faktisk ikke. Mumbo Jumbo. Hvad? Er det så Mumbo Jumbo, eller Izuma, eller Itho? Nej. Det var sandt. Spændende. Ja. Så selvfølgelig. Er der jo lige sådan en der i hver side. Ja, det skal der være. Ja, det er pissegodt, det er godt. Nå, men må du være så vel lige at finde ud af, hvor vi skal spille den anden conduit op henne? Yes. Jeg elsker den der airlock-feel. Ja, den er pisse lækker. Det er fucking nice. Så skal jeg bare lige have lavet noget syren-concrete. Jeg har måske noget syren-farve et eller andet sted. Ja, men jeg er i gang med at lave det, så... Okay. Cool. Jamen, jeg finder lige ud af, hvor vi skal have banket den her næste conduit op. Ja. Den der pustetur, jo, det skal jeg nok lige slå fra 2 sekunder. Jeg skal bare lige ind her. Det er sgu godt lavet, det er jo. Tak. Jeg skal nok lige slå den der pustetork lyd fra der. Den er også lidt irriterende at sidde og høre på sig selv. 2 sekunder, guys. Nu skal jeg lige se her. Hvor fanden er det, man gør det henne? Det er... Hvordan fanden er det, jeg slår det fra? Stream mode. Lad os lige finde det her. We are proud of you, DG. Oh, tak for det. Hvordan fanden er det, jeg sådan den der latterlige lyd fra? Jeg bruger min tredje musikknap. Keep my limbs overlay. Jeg ved sgu ikke. Brian? Ja, hvad så der? Hvordan slår jeg push-talk-lyden fra? Hvad tænker du? Når den der blip-ting? Ja. Det er faktisk lidt i tvivl om. Jeg tror, det er inde i... det må være inde i lydindstillingerne i Discord et eller andet sted. Jeg skal lige prøve... Vi arbejder lige på sagen. Gå i stream mode på Discord. Okay. Sådan, lad os prøve lige at se, om det har hjulpet her. Ja, jeg har fundet noget op, Ben. Super, du er fed. Jeg skal bare gå i stream mode. Ah! Tak for det, Jod. Jamen, pissefedt. Så fik vi lige fjernet det. Nå, lad os komme tilbage og få lavet det der... Nu kan jeg tage en vogn. Nå,
Lige meget. Og få lavet det her concrete. Tak for det, tak for det lange gav. Thank you very much. Nå, lad os se. Hvor har vi det liggende henne? Vi har det her nede. Hvor har du fået brændt? Lækkert. Lækkert. Starter vi lige ud med det der. Du. Og hvor var det så, jeg lagde det andet der? Det var her. Så får vi lige lavet det her. Og du må stille et spørgsmål som titel. Du fyrer bare løs. Og så havde vi vores concrete. Skal vi lige have lavet her. Skal vi se, har vi en spand med vand? Vi skal lige op og hente noget vand, guys. Hvorfor står der GHV8-hygge, når det overhovedet ikke er hyggeligt? Ja, det er fordi, du kom herind, baconkvinden. Så blev det sådan lidt trist. Så det var hyggeligt, før du kom, bacon. Og sådan er det. Sådan der. Så får vi lige fikset det. Nå, ja. Og sådan er det. Stille og roligt. Den der, og... skal lige se, er det sådan her, man gør? Der, så vidt jeg husker. Nej, hvordan fanden er det, man gør det? Concrete, det kan jeg sgu ikke huske nu, mand. Terracotta. Concrete powder. Jeg skal bare have almindelig, jeg skal ikke have fucking... Skal der være det der fucking, det skal der ikke, det er bare farven, der skal være der, ikke? Jo. Vi prøver. Ja. Lige præcis. There we go. Oh my god, nu! Prøv at høre, jeg har bare ikke gjort mig så meget i farver og alt det der. Så det er okay. Jeg må godt være nu. Oh my god, så stiller den i vandet, mand. Amen, altså. Det er fandme flot. Det er fandme flot. Nå, vi skal lige op og hente noget mere vand. Kæft, hvor er det dumt, mand. Der var lige en loot. Skal jeg lige have looten op her? Det var en systemloot, kan jeg se.
Må man godt kalde dig nu? Ja, nu må man godt. Lige der, der må man godt. Det var sat med ikke lige the best move ever, altså. Og der synes du selv, det går? Ja, det går sgu ikke lige så godt. Fra en skala fra 1 til... Dammit, der er det minus. Men hun skal jo være noob, før andre kan være pro. Ja. Og det er concrete part on der, ikke? Nå, så skal vi lige se, om vi kan gøre det der, som Brian han plejer at gøre. Skal jeg den der der, den der der. Det var ikke lige sådan, men... Det går sgu meget godt, det her. Nope. Hvor mange fik vi ud af? Det fik vi 40. Hvordan får man flere claims-blokke på serveren, der ikke er plads til andre? Jeg mener, at du kan købe claim-blokkes. Jeg tror nok, det er skråstreg by claims, hvis jeg ikke husker meget galt. Jeg er ikke sikker. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Ej, hvad laver den? Du skal jo sætte pulveret, mand. Fordi den skal være deroppe, mand. Kæft, mand. Det er sæt nu professionelt, det her. Men ja, du kan også... du får også claim-blokke ved at være online. Men der, jeg mener, der er en command til, hvordan man kan købe de der claim-blokke. Jeg kan bare ikke huske den. Jeg kan simpelthen ikke huske den. Jeg mener, det er bare claims. Har vi så det hele? Se, så har vi lidt lækkert farve her, som eventuelt gør det lidt pænere. Og det er også en lidt mere marinefarve, det her. Så det putter vi lige ind der. Tager vi ind der. Så skal jeg lige se, hvordan det går med det sidste kaktus her. Jeg tror ikke, jeg ved det godt. I skal lade være. I skal lade være at sidde og fortælle mig, hvordan man spiller Minecraft. Jeg ved det jo godt, guys. Det er bare mig, der er mega nu lige pludselig. Se, har vi så det hele med. Skal vi lige nu ned og se. Der var nogen, der sagde, at der var noget brændt kaktus i den der dernede. Men jeg tvivler altså. Jeg tvivler stærkt på, at der er noget. Kan få op. Hey, Arne! Hvor du er? Hvor du er, Arne? Jeg er FC, mand. Din flotte, flotte fyr. Hvordan fanden lukker det her ned nu? Oh my god. To sekunder, Arne. Øjeblik. Jeg skal lige have det her. Får du sgu lige mørt her. Arne. FC. Sådan der. Det er sat med lang tid siden, Arne. Arne, han var jo den, jeg sad og lavede Minecraft-videoer med way, way back, da jeg startede på kanalen. Eller faktisk, da jeg startede på YouTube. Er jo sat med, der er lang tid siden, mand. Har vi det godt, fyre? Vi tager lige det her, sådan der. Det er mega længe, det er fucking længe siden, mand.
har det mega godt. Sådan, mand. Sådan. Det er satme godt at høre. Man må ikke spørge. Jeg drøg dig til ind, så hvis det kommer til at lagge lidt, så det var mig, som du undskyld. Ja, så må du have på serveren, ikke? Der er sådan dig selv sidelands. Altså, jeg siger bare, hvis du lagger ud, jeg kommer ikke at redde din røv. Ej, men så kan jeg TP som Brian. For han måtte mig, jeg prøver, Arne han får bare automatisk måtte, fordi Arne han er ham, jeg startede sammen med at lave YouTube sammen med way, way back. Så der er ikke så meget der. Åh, vi skal lige have det brændt for helvede, mand. Goddammit. Passer også meget godt, hvis Brian han skal tåge rundt i end. Så er det måske meget godt, vi lige er et sted. Ja, det er sæt med lang tid siden, mand. Jeg burde også få automatisk mod. Nej, det er ikke sådan, den virker. Arne, han er OG YouTuber. Og sådan er det. Hey Nordtrollen, velkommen til mig. Ja, jeg har det pisse godt. Vi er lige ved at brænde et kaktus her, så vi kan få med tilbage til vores undervandsbase og få lavet lidt lækkert design. Vi skal også have den her med tilbage, den glemte jeg ikke, man. Oh my god. Sæt den dumt. Skal vi se, den kan vi smide til Gex det her. Lige til Gex sådan der, og der andet, vi lige skal have en der. Væk med det. Skal vi se, hvor meget har vi jo masser af sand, masser af det der. Det er bare lige kaktusen, vi skal have brændt. I nåede langt ind på gravet hul, men savner meget en chance serveren. Ja, det kan jeg godt huske. Hvor fandme en fed server. Og en fed idé til serie. Altså, fordi det var jo sådan, at man havde en chance, når man døde, jamen, så blev man bandet automatisk fra serveren. Det skulle jeg så bare lige have husket, fordi jeg døde jo i en kyllingefarm, da jeg var ved at lave en. Så nej, det var ikke så heldigt. Men det var en fed server, det var det. Ej, det tager lang tid, det der. Jo, det var med nørderne. Det var med nørderne, ja. Du døde da ikke så hurtigt. Ej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men jeg døde på en super dum måde, fordi jeg døde imens jeg ikke filmede. Så det var sådan lidt, ja. Brian? Har du brændt kaktus? Ja, masser i min farvekiste. Må jeg stjæle lidt? Jeg tager bare tage en stak eller to. Tre kan du også godt tage. Altså, Promican producerer jo tons af. Ja, super, super. Tak for det. Hold da kæft, mand. Så jeg sagde mig godt ud, det her. Nå, lad os se. Kaktus. Jeg gider ikke at sidde og vente på det der pis der, det bliver brændt færdigt. Jeg har masser, du tager bare. Hvad fanden er det for noget? Der er røv og nøgler i mig. Han har en af fucking 30. Ej mand altså. Ovenpå, okay. Sgu da ikke en skid her, mand. Hvad fanden er det for noget, mand? Har nogle kister stående hernede? Intet noget her. Hvorfor kører Brian med item frames? Fordi han er ny til Minecraft. Men det lækker ikke overhovedet. Vi har ikke så mange af de der item frames, så det...
Er du blind? Der var sgu da ikke noget, mand. Okay, hvor er det? Hvor? Jeg kan se, der er noget kaktusfarm deroppe. Er det... Jamen, der er ikke noget her i. Der er ikke noget brændt kaktus, det her pisse her. Der, hvor der er farve. Okay, hvor er det? Jeg skal bare tige stille, chat. Jeg skal bare tige stille. Vi skal ikke sidde der og spille smart endnu. Jeg kan bare mærke det. I sidder bare og taster i keyboardet lige nu. Bare tænker, oh kæft mand, er du noob eller hvad? Oh kæft mand, hvad skal... Ja, jeg vidste, der kom den. Giv op på dig. Hold nu kæft, chat. Vi skal bare slappe af. Jeg skal bare sætte jer ned, chat. Og sådan er det. Sådan der. Så tager vi det der med tilbage der. There we go. Du er pædagog. Skal der være... jeg skal der være din pædagog. Ja, ja. Det kan det godt være. Det kan det godt være. Jeg har brug for sådan en støttepædagog. Jeg kan ikke se, hvor det er henne. Kan du vise mig, hvor tingene står? Nå, nå, gammel og blind. Ja, ja, og der er ikke nogen vogne her, mand. Ah, mand, altså. For helvede. Rødstue.dk, er vi enige, eller hvad? Hold nu. Ja, du slår på venstre og placerer på højre, den gamer. Åh, nå. Åh, nå. Og sådan er det. Det er det godt at se. Ikke helt på min stue, ellers får du tæsk. Ja, skål i mandag, guys. Og sætte en mere der. Ja, ja. Wubba lubba dub dub! Aw, bitch! In bird culture, this is considered a dick move. Ultra zombie. Tilbage med 18 måneder, mand. Sådan. Hvad skriver han? 18 sekunders ren pis. Ja. Og sådan er det. Det er sådan, vi roller her i firmaet. Men tak for de 18 måneder, mate. Okay, så gør vi det her. Vi skifter det her røde ud med det her lyseblå her, fordi så får vi sådan lidt mere maritim stemning hernede. Jeg tænker, det kunne være mega fedt. Jeg skal lige passe på noget voldsomt, den her pickaxe her. Det giver mig stress. Nu skal man høre på dick moves igen. Ja. Så det bliver sådan lidt mere martin, det her. Det ser meget bedre ud. Det passer meget bedre der til en undersøgsk base, det her. Du kan spadre bloks. Hold! I skal stoppe jer selv. I skal bare stoppe jer selv. Hvad nu hvis man for eksempel... hvordan ville det se ud, hvis man lavede det? Hvis man bare lavede det til sådan noget... hvad det hedder? Pulver. Hvordan ser det ud? Bare lige for at prøve at se, hvordan effekten ville være, hvis man lavede det til en væg. Det ser altså heller ikke helt dårligt ud, det der.
Hvad synes I, der ser bedst ud? At vi laver det på den måde der, eller vi laver det på den her måde her? Ja, det er mit tilflugtssted for gæster her. Det er mit hemmelige rum her. Jeg ved ikke helt, om det ser... Det her er noget, der kan bruges. Så skal vi gøre sådan her. Ja, så bliver vi nødt til at gøre det op fra her. Sådan her. Det giver sig en meget fed effekt, det der... Ingen af dem har kæft, Beckham. Hold din kæft. Det skal ikke være quartz, men lyd concrete. Ja, det var bare lige for at sætte noget andet op her. De ligner pisse begge to. Ej, jeg simpelthen ikke. Prøv at chat, jeg er jo slet ikke nogen designers bag, mand. Hvad fanden skal der ske? Prøv at her. Det her, det er jo design i topklasse. Og sådan er det. Jeg tror sgu, vi holder os til den der. Så vi skal have lavet det her om her. Gør lige sådan her. Laver det sådan der. Ja, ja. Jeg tager en snak med Sanne omkring det. Hvem fanden er Sanne? What? Design. Hvad helvede, Bert Black? Det her, det er jo topklasse, prøv at høre. Det her, det er jo fucking the peak of the peak. Det er jo virkelig top designer, det her. Sådan en ledning ud her. Sådan. Det er jo smukt, det her. Det er jo et byggeri af overordentlig skønhed. Og sådan er det. Sanne, hende som altid hjælper dig med kaffe, Sanne. Åh, nå. I simpelthen. Prøv at bygge Minecraft. Ja, det er jo. Det er jo fordi, det er jo under tilbygningen, det her. Ikke? Altså, det her, det er designstadiet. Det er, hvor man finder farverne, hvor man finder formen, og så kommer alt det der lækre bagefter, ikke også? Altså, sig det bare. Men jeg tror, vi beholder den her blå her. Jeg tror, det er den måde, vi gør det på. Fordi jeg tror, altså, det giver altså sådan meget... Jeg kan godt lide den her blå. Det er også meget maritimt-agtigt. Hvor dit rå træ... Det er lige der. Det er væk. Der er ikke rå træ hernede. Det er under vandet. Skal du huske, vi er jo hernede under... I vores sommerhusområde her. Så der er ikke rå træ hernede. Men vi skal have nogle lanterns i hvert fald også. Det skal vi også have fundet på et tidspunkt. Det kunne være mega fedt. Stoppet med musik nu, hvad fanden? Vi gjorde den kraftede mig. Vi skal lige have... Der er den der. Skal jeg putte det der ud i gangen der, uden at ødelægge for meget her. Pro Minecraft og pro musiker, ja. Er vi enige? Så måske kunne vi putte noget quartz på den her. Bare lige for at give det sådan lidt. Åh, det var fordi jeg ramte den der. Okay, jeg troede lige, jeg havde fucket eller andet op. Jeg tænkte mig, nej. Hvordan der? Ja, hvor er det lækkert, det der. Så kører vi den ind her til.
aldrig noget opdækket. Ej. Kunne jeg aldrig nogensinde gøre. Se, du har skræbt alle væk, DG. Det gør, kom mærke, det er hårdt at være din pædagog. Jamen, sådan er det. Sådan er det. Sådan er det. Nogen kan klare det, nogen kan det. Det er bare the way of life, you know. Så skal vi også lige gjort det her. Shit, der. For Brian, han kan overhovedet ikke finde ud af design sådan noget. Pisse her. Han har været 4 timer om, eller 4 dage om at lægge det skide gulv der. Åh. Det kan han slet ikke finde ud af. Og sådan er det. Hey, Toby One Kenobi. How we doing? Har vi det godt? Jeg skal være lidt forsigtig her. Jeg er så bange for, at jeg kommer til at slå noget redstone stykker her. Kom nu. Prøv at slippe den der hvide den her. Jeg er mig ikke helt en hel sommer om at lægge gulv. Jo. Det plejer hun i hvert fald at være. Det har vi da været med dig. Jeg har det sgu også godt, du. Jeg kan sgu ikke klage. Jeg starter på arbejde, nyt arbejde her. Ikke nu på fredag, men næste fredag. Så jeg glæder mig. Det bliver så fedt at komme i gang igen her. Det vil jo. Sådan der. Så er der totalt maritim loop på det. Fandme lækkert. Arbejde for, jamen, jeg har fået arbejdet på en SFO i Køge Kommune. Det er bare helt okay, Mikkel. Tak til, du gad at kigge med. Det har været hygge. Så må du have en fortsat god dag og alt det der. Skal vi se, hvad havde vi vores fakler? Er det en institution, eller starter som kassemand? Lidt med et hold. Ej, det er sgu da en SFO. I en SFO. Der vi går. Og skal vi lige have noget lys op her. Kan du vise dit redstone? Det kan jeg da godt. Det kan du tro. Skal jeg lige se, kan jeg komme ind her uden at fuck ting op? Det kan jeg godt. Vi har pistons, de sidder heroppe. De bliver så aktiveret af den her notepad, der sidder her, som sætter et signal ind i den der, som så får den der til at skyde frem, som så aktiverer den her. Undskyld, som aktiverer. The king has arrived. Hell yeah! Skal jeg lige se her, hvor fanden er det? Åh, jeg kan ikke se en skid. Okay, jeg går lige 2 sekunder, jeg går lige i game mode. Spectator, det er lidt nemmere. Så kan jeg glide igennem det hele, uden at gøre noget. Der sidder de her tre her. Og de bliver aktiveret af den der notepad, som går ind i vores observer, som går ind i den der, som sender et signal hen til den der, tror jeg nok det er. Som jeg husker, som så aktiverer hele det her. Og så gør den det selvfølgelig også op på nat. Altså det er sådan lidt, det hele der kører på notepad, så det er super nice. Og sådan fanden er det, den gør det. Nu skal jeg lige se, om jeg kan forklare. Den kører ind der, den kører ind der, og den kører ned. Ja, det er sådan der. Nu kan jeg huske det. Det er, når man aktiverer den her, når den er lukket, den her dør herude, når den er lukket, og så man trykker på den der, så aktiverer den her sten, som går ud. Og det, eller ikke aktiverer den sten.
Det er, okay, nu, jeg er totalt dårlig til det. Hold lige kæft, ikke? I skal ikke sidde og grine af mig bag skærmen. Jeg kan godt mærke, at I sidder og griner af mig. Det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt. Vi gør lige noget. Vi gør lige sådan her. Vi hopper lige i survival her, så jeg lige kan få lov til at trykke på den der. Sådan der. Så går vi i spectate. Sådan der. Så er det bedre. Når man trykker på knappen her, boom, så skubber den her redstone, den skubber over. Aktiverer det her system herovre, som åbner dørene herovre, eller lukker dørene herovre. Åbner dørene. Lukker eller åbner, fuck it. Ja, okay, jeg gider ikke at sidde og forklare det, fordi jeg kan åbenbart ikke finde ud af det, men det er sådan, det ser ud. Og så er der også noget over på den anden side her, som kan sørge for, at de skubber det her. Men det er så, det er sådan, det ser ud. Jo, nu kan jeg godt. Nu kan jeg godt forklare det, guys. Nu kan jeg. Når der er lukket her, så trykker man på den der eller på den der. Det er lige meget. Nok mest den der nede, fordi det, den der. Så aktiverer. Se, så fjerner den signalet fra den her dør her, som så åbner. Den går så ind og aktiverer det her signal, som så sender en bølge igennem det her, som så sørger for, at den her bliver aktiveret, og som så åbner dørene her. Eller lukker dem. Vi kan lige prøve at demonstrere her. Og så er det. Så vi gør sådan der, set bums. Så det er super nemt. Jeg er totalt dårlig til at forklare det, hvis det er. Men den er meget nem at sætte op, den der. Her sidder man og fortæller dårlige jokes, og så reagerer du ikke engang. Sorry, jeg var lige ved at prøve at forklare det her fucking redstone her, men det kunne jeg så ikke. Så sådan er det. Sådan er det. Det skal jeg nok lige øve mig lidt på. Det kan du godt høre. Og så har jeg også en flip-flop her i gulvet. Og det har jeg så også på den anden side her. Så vi har to workbenches på hver sin side. Men jeg kan da se, at vi skal lige have skiftet, den der ud bag. Den skal vi lige have skiftet ud med noget blå. Hello. There we go. Sådan der, og sådan der. Sådan der. Men det er i hvert fald min, det er min undervandsbase, det her. Du må ikke spørge mig, hvordan det her det fungerer. Jeg er sgu super dårlig til at forklare det. Så det vil I bære over med mig. Men det er sådan forholdsvis nemt at sætte op. Victor MG, hej hej, velkommen til. Det gør så, at vi har den her smukke, smukke airlock her. Selvfølgelig har vi også en knap på indersiden her. Så når man går ud, så er den her dør jo lukket. Og så kan man så komme ud og komme ind alt det der. Men der skal selvfølgelig også være en dør herinde, eller en nøgle herinde, så man kan komme ud indenfra, for ellers vil det ikke give mening. Ja, Sea Lanterns, ja, det skal vi have skaffet på et tidspunkt. Men jeg ved bare ikke, hvor der er et tempel, så det skal vi altså lige have luret på et senere tidspunkt, når vi får tid til det. Fordi jeg ved, Brian han har været ude i templet, men jeg ved sgu ikke lige, hvor det ligger henne. Det er sådan lidt nederen. Skal vi lige måle op her. 2. Kan vi gøre det sådan her? 2. Det passer sgu lige helt vejen ned. Det er jo smukt. Så får vi lavet stolper her, nemlig. Dem spawner du ind bare ligesom ved Brian. Åh, nu. Har han siddet og spawnet der med? Det er da ubehageligt. Det er da godt se. Det er da møg ubehageligt. Og så ved jeg ikke, vi skal have lavet et eller andet hernede også. Men hvad det bliver, det ved jeg ikke helt nu. Vi skal have lavet et eller andet lækkert. Så skal vi også have lavet en nødudgang, havde jeg tænkt mig. Sådan med nogle pistons og med noget
hvad fanden er det, der hedder, slime blocks, så man ligesom kan trykke på en knap, og så bare blive skudt ud og skudt op. Det kunne være mega fedt. Det kunne være super, super awesome, det her. Men jeg skal lige have designet lidt på det, jeg skal have fundet på, på noget, hvordan der vil ledes, det skal se ud og alt det der, men det kommer nok på et eller andet tidspunkt. Det bliver i hvert fald ikke lige nu, fordi jeg var til at slutte streamen af, nemlig. Vi har været i gang i 3 timer, og det har været super hyggeligt i 3 timer. Så jeg vil sådan set sende jer videre. Jeg tror, altså Brian han sidder lige og streamer lige nu, så jeg vil faktisk sende jer over til Brian. Jeg kan så også lige kigge på min bot her, så vi ligesom kan få den op at køre også til næste gang, vi streamer. Øve var ellers lige kommet. Ja, men jeg ved det. Det her, det er bare sådan en lille teststream, en lille hyggestream-agtig, bare lige for at prøve. Han er kreativ prinsesse, ja. Men ellers så kan man gense streamen, jeg lægger den op på YouTube. Og så må I ellers hilse over hos Brian. Mit navn er DG. Vi ses på grillen meget snart. Hej hej. Hvad fanden, Dickum, så er du færdig med?